i den vestlige ende af sletten Marion, i et udkantsområde i Kleja. Den gamle bygning på en skråning med udsigt over sletten. Det hører til begavelsen af melkite katolikker i ærkebispedømmet Banyas. Det er klosteret Sankt Anne. Hvem er Sankt Anne? Moderen Jomfru Maria. Kloster indikerer vægge og arkitektonisk model på sin historie. Har det oplevet en periode med osmannisk styre. Etableret i 1886 med støtte fra den hellige fader Pave Leo 16 og tilsyn af biskop Boutros Guegara. Som det er nævnt på denne sten, som senere blev en patriark. Formålet med fonden er omfavnelse af forældreløse børn og lære dem kunsten af landbrug, bjerg og blev ikke på det tidspunkt, hvor landbruget facilitet. Fik biskop Boutros Guegara at gå til Astana og få dekret af den osmanniske sultan, tillader ham at skabe en social institution. Indviet i 1892, den første gruppe omfattede 45 elever, lærte arabisk, fransk og matematik, indtil det certifikat i første instans i overværelse af gejstligheden studerende. De udestående studerende blev sendt til klosteret af autoritet i Jerusalem, hvor de hvide fædre. Den franske regering udgiftsførte penge til de franske præster, der arbejdede i klostret for at hjælpe hævebørnene. I denne periode blomstrede klosteret, landet plantede og etablerede en gård for avlskvæg og bier. De studerende var interesserede i landbruget, og vandet fra foråret i bunden af skråningen overførte vandet på dyr. Institutionen forblev flyforbindelse indtil begivenhederne i 1925 til 1926. Klosteret brændte og plyndrede. Drengene med præsterne forlod klosteret. Arbejdet standses. Men biskoppen forblev efter administration og bekymrede landbruget anliggender. Forsømmelse at begyndt at true bygninger, ødelagt institut for den øverste etage efter jordskælvet i 1956. Dette seminar kræver et beløb på $1,5 million. Den har brug for en finansiel institutioner, som er i stand til at fortsætte med byggeriet. Som den ved de teknikker til restaurering af religiøse steder bevarer historiske vareten. Den bispeembedet arbejder hårdt på at genoprette klosteret for at være en privat religiøs turismestation og har en selvforsyning. Som i 2000 begyndte at udvinde store landområder, der tilhører en begavelse i samarbejde med internationale institutioner i økologisk landbrug og frugttræer og roser. Det beregnede troende kloster fra hele regionen til at søge velsignelse af mirakuløse ikon.
enhver troende, der tændte lys og bede forbøn for helgen Anne, for deres egen intention aldrig blevet skuffet. Den 25. juli i forbindelse med den festlige liturgi, som afholdes på årsdagen for helgen Anne. زيني وناس صوت جراس عم بترن بعيد ليلة عيد. Hver jul frivilliggør en julelandsby som en gave til klostret helgen Anne. ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد زيني وناس صوت جراس عم بترن بعيد ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد صوتنا ثياب جداد وبكرة الحب جديد. عم يتلاقوا الأصحاب لهدية خلف الباب في شجرة بالدار ويدوروا نادي صغار والشجرة صارت عيد والعيد سوارة بإيد والإيد تعلق عالشجرة غنية وعناقيد. ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد زيني وناس صوت جراس عم بترن بعيد ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد صوتنا ثياب جداد وبكرة الحب جديد. يا مغارة كلها بيوت تلمع مثل الياقوت كيف جبتي عالدار تلج شرايط وقمار ومين اللي جاي بعيد وعم بيرش مواعيد يدق بواب الناس ويمشي والخير علينا يزيد. ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد زيني وناس صوت جراس عم بترن بعيد ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد صوت ولاد ثياب جداد وبكرة الحب جديد. ليلة عيد ليلة عيد ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد